Og jeg filmer. Lille rådyr der. Er det et øje? Jeg ved det ikke rigtigt. Ej, hold kæft, hvor er det mørkt der. Det går fra hinanden. Ej, det er helt grønt. Det er et stykke tarm. Det er det da nok. Nej, det er mavesækken. Hvad så, Lasse Mus? Lasse? Det er så, hvad sådan en Passat den består af. Der er også maverester over det hele her. Ja.